True. Renser masken på gris. Så det går nok. Lad os lige spise færdigt. Jeg lige skulle vaske hænder ind i den her røde lakken. Så er der både vasket op og blandet safter, hentet pakket og smidt affaldet. Så lad os spise færdigt. Klokken er altså også den over halv to. Lad os lige tage et glas saft. Må lige lave en map mere. Lad os lave en folder mere til min frokost. Så folder mere. Så jeg pakker min lejlighed ned. Så har jeg et par noter her. Så skal vi bare lige spise og vaske tallerkener, ikke? Jeg har så lige lavet sidste video, og så kopieret ind i de rigtige mapper, og så upload. Så det er lige tre kvarters video af mig, der sidder og spiser hvedeboller. Så behøver jeg ikke at spise mere end det her dag. Så, næsten færdig.
Lad os lige vaske den op. Så er til sådan nogenlunde i orden i dag. Så bare gå sagen og så starte forfra i morgen og prøve at komme op inden klokken 9 i morgen. Så jeg vil lige lave en lille ekstra video med de der ting, jeg pakker ned her. Sæt den her på plads. Yes.